Vores 2023 har været fuldstændig latter. Vi har været i Japan og fået verdens største sushi. Og så har vi været i Universal Studios i Japan og klædt Lum og Agger ud som Mario og Luigi. Det var det sidste, der ville også komme ind i køen. Så har vi været i Norge i en luksuslejlighed. Og det var bare godt. Det bliver så godt at sove her. Og så har vi været i Gemmelang. Igen. Vi er tre tilbage. Så har vi været til en masse streamers. Og så har vi købt en Burger King i en hel dag og gjort alt maden gratis. Og så har vi lavet et vennespils gameshow. En iPhone mere, du har en iPhone. Og det er den iPhone, der sidder lige her. Er det rigtigt? Hey. Og så har vi overnattet på Danmarks dyreste hotelværelse. Ja, og værste, ikke? Også den. På og så har vi holdt det vildeste fodboldevent i Danmark, som vi kommer til at holde igen næste år. Så husk billetter i beskrivelsen. Jamen jeg vil sige, at der skal bare hukkes af, det gør! 100.000 på YouTube. I har doneret 1 million kroner, og så har I også vundet, altså. Jeg glæder mig til næste år, kan jeg sige. Det næste år bliver kun større, ja. Så hvordan slutter vi sådan et år af? Ja, Husum! Er vi klar? Det der sker nu, det er, at vi skal ud og se noget vanvittigt fyrværkeri. Bare drej for højden. Så går løs! Jeg sidder der, men inden vi kommer i gang. Vi har lavet det hotelværelse. Jeg sidder ikke her. Jeg skal gratis. Der var den. First take. Der var den. Få den rigtig udlandsk far-eksang på. Nej. Vi kommer i gang. Du ser bare, når du er klar, Thomas. Jeg er klar, ikke? Vi har fundet 11 subscribers og 3 creators, som skal dyste om en splinter ny Tesla Model 3. Og sidste mand, der fjerner hånden fra bilen, vinder den. Er I klar, eller hvad? Ja! Fuck, der er bot her. Hvorfor er det det? Prøv at spørge Dingo. Jeg har fået et utæt glas. Så siger vi det. Hvorfor er der så utæt her? Jamen, det er mig. Jeg siger ikke, jeg pisser bukserne. Du gør det fugtigt. Men det har jeg.